Han har skofod fra den her vinkel af. Ja, det var et vidunderligt mål. Se her. Øj! Sikke drøn! Han har ingen chance for at reagere på den derinde, Dellert. Han er helt væk. Og så kommer han ikke helt ud til den i anden omgang. Og lige spark. Ren vrist. Og så falder den lige ned til ud, som om den går over, og så rammer den helt op i krydset modsat. Ja, fremragende dyk, han får for ind i bolden her. Magnus Kofod, der selvfølgelig saver sig på det billede. Jeg var også net. Vi sidder faktisk i en rigtig god vinkel. Vi skal ikke klare os, men vi sidder på stadion, men vi sidder lige præcis i banen, og den så altså ud til at gå halvanden meter over mål, og så dykker den bare. Hallo Hansen. Nu til Jakob Buus. Bolden over i bagerste område, hvor Nicolas Dyr ligger. Øj, der var altså meget bred kropsholdning her. Jeg skal lige, vi skal lige høre her, fordi at, jeg tror, han skal lige se den her håndforseelse fra Daniel Svensson. Altså, vi kan jo se, at der er klar arm på. Det er der helt klart. Og den er uden for kroppen. Ja. Gør så bredere. Jeg bliver flyttet ned i den anden ende. Straffespark til A.C. Horsens. Ja. Man kan ikke gøre så meget andet, Jørgen Dagbar Pivka, end at få straffe i den her situation. Og han er jo oppe med de her hænder. Men igen, bringe Jack Horsens foran med 1-0 over for Peter Wiendahl. Og den bliver sat iskoldt. Luka Prip, som altså har den her udsøgte sparkteknik, og også iskold for pletten. Og kommer dermed op på 2 sæsonscoringer. En utrolig vigtig spiller for Horsens. Også sat til at sparke straffespark nu. Meget, meget sikkert spark ind. Sadik med en maskeret aflevering ind. Schellerup. Fint små træk fra Schellerup. Det flade indlæg. Stor René Dellert. Dobbelt chance, så det indfører Magnus Kofod Andersen, som fuldt fortjent får bragt balance i regnskabet her efter små 27 minutter spil. Der fik de små afleveringer til at lykkes her. Den god. Den aflevering kommer nu. For, den er god. For Sadik, den er god til Magnus Kofod. Og så dribler vi ind foran mål, og der står en helt fri Magnus Kofod. Og så er to tempi kan sætte den ind i kassen til Tidigt. Også nogle fine driblinger her. Han skal over nummer 2 og skifte ud, når bolden er ude at spille. Og så kan han altså blive tiltaget derinde, Lirim Kamili. Og ved, at man er væk i de næste 3-4 uger. Og meget utur for Kamili. Mohamed Brajanac, der altså blev siddet fra startopstillingen her. Ja, fin bold til Sadik. Tilbage til Kamaldin. På tværs, og herover også det her. Kanon afslutning, men også er der vim af en redning for Martaj Dellert. Når Sadik kommer over på modsat side og kombinerer med Kamaldin, så sker der altså noget. Indvendt meget mod Allan Kuhn, for vi har trods alt ikke været imponeret af den unge islænding. Glinsson, han skulle ud i løbet af anden halvleg, men de må så kun ændre 3 gange i løbet af en kamp. Og den her i pausen, den er så gratis, så er det stadig 2 muligheder her senere. Lad os se her. Kom i start for FC Nordsjælland på anden halvleg. Og det er fremragende timing i sit løb fra Sadik. Og det var lige præcis det, de havde håbet på, at de kunne komme ud til her efter pausen. Ibrahim Sadik, der dermed sender FC Nordsjælland på sejrsbordet. Er simpelthen så utrolig godt hættet ind. Spørgsmålet er, om han pynter på noget dernede, Fem Petersen. Der skal i hvert fald justeres nogle ting lige i øjeblikket. Det hænger slet ikke sammen for FC Nordsjælland. Brejnarts med et flad indlæg. Jonas Thorsen, den bliver taklet i mål. 2-2. Og det her tryk for A.C. Horsens, det bliver altså for meget for FC Nordsjælland. Og Jonas Thorsen fra bænken til banen, og nu også målscorer. Får sat pres på modspilleren. Dårlig udsparket Peter Wiendahl. Og så kommer indlægget her til Jonas Thorsen, som står helt fri. Og så er han selvfølgelig det. Søren Ræse, masser af gule inden foran mål. Det bliver en flad en. Hvad så her? Redende side for Jonas Gemmer. Kæmpe mulighed til A.C. Horsens her med 6 minutter til. Vi kan holde varme i hvert fald. Det kan vi. Lidt endnu. Ja. Jakob Buus med en god aflevering ind til Gemmer for afsluttet. Peter Wiendahl tager ikke nogen chancer. Bokser til den. Som er lidt tosset over på fansens sigt. Forsøger at løbe den op alligevel. Det slutter her. Pointdeling på Right to Dream Park. Et point, som ingen holdende sådan for alvor kan bruge til det helt store.